Velkommen til anden episode på Spilleksperten's podcast, Spilleksperten. Mit navn er Tove Parbo, og med i studiet har jeg Benjamin Lander. Velkommen til. Tak for det. Og Rasmus Graf. Tak for det. Det er de kyndige eksperter, som i løbet af den næste halvlejes tid vil berige jer med spilforslag. Tre stykker hver. Men inden vi kommer så vidt, så skal vi snakke om weekendens store kamp. Det er Manchester Derby i den her anledning, og vi skal også forbi titelkampen i Premier League. Har Manchester City stadig en chance, eller er løbet kørt af Liverpool stukket for langt afsted? Men først derbyet lørdag den 7. december kl. 18.30 på Etihad Stadium. Det er med City som ret store favoritter, må man sige. Men det er med et Manchester United-mandskab, der lige har formået at få skovlen under Tottenham og deres gamle træner, José Mourinho. Hvad skal vi forvente os af derbyet? Envejstrafik igen, var jeg ved at sige. Det er jo som United-mand, som jeg godt tør bekende mig til at være, trods at det er sløje tider, så er det er beskæmmende at se United stå i odds 11 på Etihad. Altså, tykkelig på den, og vi bare sådan tænker et par år tilbage, hvor United skulle stille op mod Sean Wright Phillips og Craig Bellamy og show, hvem der ellers var på det her tosse Manchester City-hold i midtenhullerne. Men det er jo realiteterne, at City bare er med længder bedre end United i altså anno 2019-2020-sæsonen. Og det er også vildt at tænke på, at altså, det er forskellen mellem nummer 1, som City jo stadig bliver vurderet som. Det er jo det, de gør rent oddsmæssigt. Det bedste hold i PL mod et United-hold, der vil vurderes som værende 6 eller 7 måske. Og det er jo sådan altid sjovt at se det her med, at jeg tror, bookmakerne skal nok få penge på United, fordi der var siddet nogen og sige, at 11 er og City 2-2 mod Newcastle og problemer, og tror den også, de kan nå det osv. Så sådan ud fra en oddsmæssig betragtning, får jeg godt nok svært ved at spille City. Men jeg anerkender sådan til fulde som både United-fan og bettingmand, at det bare er styrkeforholdet. Og også et, tror jeg godt, vi kan sige, historisk gab mellem de to hold i forhold til styrkeniveauet her i den indværende sæson. Ja. Ja, som Benjamin også inde på, så har jeg meget svært ved at sluge, at et opgør mellem Manchester City og United skal være så stor i favoritværdigheden. Og det ville være lige meget, om det var City mod Tottenham eller City mod Arsenal, så det er bare de her store kampe her, det, at man skal have så stor en favorit, det er svært at se, men omvendt så er City også bare det bedste på alle underliggende parametre, der er i Premier League. De har godt nok ikke fået det optimale ud af det den her sæson, men ja, der er stor niveauforskel på det. Det er sjovt at se det her med, altså at odds i de her kæmpe ligaer jo er defineret af mange ting, men expected goals og expected points er en stor del af det. Og Manchester City havde jo ført Premier League, hvis vi havde gået efter den her såkaldte lommeregner-tabel. Der havde de jo haft tættere på 36 point, end de nuværende 32, de har, mens Liverpool var gået fra 43 til 29. Så lommeregneren siger altså City plus 6, men den egentlige tabel siger Liverpool plus 11. Og det siger jo en del om det her med, at jamen hvis og når City og Liverpool skal mødes, som de gjorde for nylig, der var City jo smalle favoritter på Anfield. Det siger jo en vildt stor del om, hvad markedet og de store spillere sådan ligesom fortæller os om det her styrkeforhold. På trods af, at vi kan sige, jamen prøv lige at høre, Liverpool, de giver sig jo bare ikke. Vi ser det i går, nu optager vi det i torsdag, Everton, de hviler hvad? 3-4 profiler minimum. Ja. Salah er i hvert fald ikke med. Fabinho skadet. Alisson, Fabinho. Det var reserverne, og man kunne se, at også gik på Liverpool fra 1-45 til 1-62 op København med 5-2, ikke? Jeg ved godt. Og så er det igen sjovt der med expected goal, så kommer til at være sådan noget, nogle har Liverpool på 1,9, andre har Liverpool på 2,4. Everton ligger sådan nogenlunde stabil på 1,4. Men det fortæller også om en kamp, der sådan er, om den var nogenlunde tæt. Men vi skal huske på, når vi læser expected goals, det siger rigtig lidt om en kamp. Det kan fortælle os et rigtig godt billede om mange kampe. Altså den her expected goals, expected points diskussion, fortæller os jo, at City har underpræsteret over, hvad bliver det så, 15 gange 90 minutter. Men at Liverpool på dagen i de enkelte kampe bare har været hammerende effektiv. Om det så er en indikator for mesterskabskamp, er den afgjort osv., det skal jeg kunne sige, men jeg synes, markedet lægger lidt meget vægt på det her med, at City burde have fået mere. Så, jamen, det har de jo ikke, og nogle gange skal man bare huske på, at expected goals er et lille parameter i en kæmpe stor diskussion. Jeg synes også, det er interessant, når vi kigger på expected goals, så også at tage United med ind i statistikken, fordi det er virkelig et hold, der har udviklet sig på expected goals against på de seneste to sæsoner, hvor de sidste år lå på de her 1,...
hvad har jeg, 46 eller sådan noget, og så er de faldet til 0,86, tror jeg det er. Og de har virkelig udviklet sig markant defensivt efter Ole Gunnar er kommet ind. Så når man kigger på også sidste år, hvor det faktisk var den samme linje, hvor vi får United plus en halv til de her omkring os to, burde vi så ikke have en, hvad kan man sige, bedre pris, eller dårligere pris på United den her sæson, i forhold til at City gør det dårligere. Plus halvanden, ikke? Hvad? Plus halvanden. Plus halvanden, ja, ja, undskyld. I forhold til, at United har udviklet sig markant defensivt, og City faktisk har klaret sig dårligere på de underliggende stats, samtidig med, at de stadig er i tophold. Har du noget indspark til det, Benjamin Arine? Ja, altså overordnet er jo, og det er jo bare sjovt dermed at se, jamen, tag en kamp til Newcastle 2-2 forleden, hvor Newcastle har to chancer med eller mindre, og City bare brænder og brænder og brænder. Det er jo én kamp, men det er jo bare også et, ligesom et altså symbolisk for City den her sæson, at jamen, der er bare flere udfald bevares. Man har også været ramt af skader, og fraværet af Emerick Laporte har været langt vigtigere, end jeg tror, man havde kunne spå om på forhånd. Det her med at flytte Fernandinho ned fra den centrale midt til at spille midterforsvar, fordi det vil Pep gerne have. Og det er jo dejligt nemt at sidde her hver torsdagstræner og sige, at det fungerede heller ikke. Men må bare rose Klopp for det, han er gang i derovre. Altså han skambruger også sine spillere. Tror jeg, at drage en parallel tidligere til Alexander Zorniger i Brøndby, da det sådan var både bedst og værst. Det var også en mand, der bare spillede dem hver eneste kamp. Og så sidder man jo i går, jeg gjorde i hvert fald mavefornemmelsen af, nu kommer nederlaget. Altså det kan ikke blive ved sådan her. Det er et pointtab i sæsonen indtil videre for Liverpool. Det må komme på et tidspunkt, simpelthen. Og nu sparer de, og Otto går fra 1,45 til 1,65, og Everton, Derby, alle de her ting, som vi også nævner, altså, det sker bare ikke. 2-0 på et kvarter, bevares 2-1, og så bare ellers total cruise control. Og det er sådan sjovt at se på de her store markeder, som jeg sagde, hvor meget det betyder. Altså grundlæggende, vi har stadigvæk en mesterskabskamp, der kun i gåseøjne hedder 80-20 Liverpool, cirka 1,30 mod 5 til City. Altså 80-20, 11 point. De har mødt hinanden indbyrdes en gang. City står foran et virkelig svært program de næste par kampe. Virkelig svært siger, altså United er den ene kamp, og det skal ikke være forfærdeligt meget værre med Wolverhampton hjemme. Men altså Arsenal ude, Leicester har man også. Det er bare et mindre sjovt program i Liverpool, der har Watford og Bournemouth. Så vi kan stå med et program, der sådan hedder Liverpool, eller en stilling, der hedder Liverpool plus 13 plus 15 inden for de næste to års spillerunder. Og så må jeg bare sige, så skulle Liverpool smide 15 point. Jeg ved godt, at de spiller Champions League. Der er en ovenkøbende risiko for, at de ryger ud, hvis de tager til Salzburg. Men altså, jeg kan ikke. I Superligaen kan jeg godt se Midtjylland på en eller anden måde. På et tidspunkt, så bliver alle deres etmålsejre vekslet til måske kryds, eller at man sådan på en eller anden måde kommer til at underpræstere. Men at titelkampen skulle være sådan cirka lige åben, som den er i Danmark, som den er i Premier League, det er fanden svært at forstå, det må jeg sige. Ja, Liverpool 11 point efter allerede. Yeah. Leicester 8 point efter. De har været mestre for nylig. Er det helt far out, eller har de en chance? Det er længere langt derude, ikke? Altså, det er svært at se Leicester opretholde det pointsnit, de har kørende indtil videre. Også specielt fordi, at de mangler hvad? De mangler stadig City på udebane, og de mangler Liverpool hjemme også stadig. Og ja, de spiller godt. De har en god trup, og de har en god startelver, men nu bliver det også spændende at se, hvordan de klarer sig, når de kommer ind i juleprogrammet, hvor der virkelig bliver trukket på nogle kræfter, som City har bredden til, og som Liverpool også lige har vist, at de bestemt har bredden til. Det tror jeg ikke, Leicester har på samme måde. Markedet elsker dem. Altså, man kan se det de sidste mange runder. Altså, det er Leicester, og så rød pil nedad på oddsene. Altså, hver gang der sidder nogen derude og holder Leicester som et noget bedre hold med Manchester United. Ja. Og når man sådan sidder, om du er United, tror jeg på eller ej, og siger, om det er da helt skørt, men det er det jo ikke. Altså, Leicester har et glimrende fodboldhold, og frem for alt et godt trænet hold, tror jeg, Steffen Dam, der brugte det som udtryk. Men altså, et hold er godt trænet. Det er Leicester bare, det er Liverpool bare, det er selvfølgelig også Manchester City, hvor man kan diskutere, om er Arsenal godt trænet? Nok ikke. Er United godt trænet? Nok ikke. Er Everton godt trænet? Nok heller ikke det samme. Så altså, et godt trænet Liverpool-hold, der skulle smide 11 point, så ved jeg godt, at deres målscore ikke er forfærdeligt meget bedre end City's, så gør det dårligere lige nu. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvorfra de pointtab skal komme, sådan som jeg ser deres spillestil, deres udtryk lige nu. Men tilbage til det her med at markedet godt kigge i Leicester, kunne de også godt være et offer for det her med public money, med at man tænker tilbage på, hvad er det, 3 år siden de vandt mesterskabet, og nu har de gang i en virkelig god sæson igen. Folk tænker, at de kan holde den her stime kørende, fordi de har gjort det før. Ja, altså jo, der er altid et marked som Premier League, er der også det, man kan kalde for dumme penge. Altså, der sidder nogen derude og har en holdning, som, altså nu siger jeg ikke, at det var dumme penge, der kom på Everton, men der sidder bare nogen og reagerer på en holdopstilling, der kommer en time før, hvor
Der er jo nogen, der har vidst, at Klopp vil gå med de her tanker om at rotere. Sådan så de har jo spillet Everton, hvad ved jeg, plus 1 eller plus 1,25 til langt højere odds, end man kunne få, da holdopstillingerne kommer ud. I det hele taget det her med at spille, når holdopstillingerne kommer. Du kan godt få noget, men jeg bilder mig sådan ind, at jamen, du vil altid være på bagkant. Der vil altid sidde nogen derude, og vi snakker ikke 1 eller 2, men måske 500 mennesker, der ved, jamen, vi har fra kilder eller en træning, vi har overværet, lukket, hvad ved jeg, at han kommer til at spille med det her hold, som altså ikke inkluderer Salah, Firmino, hvad hedder han, alle de andre brasilianere, som ikke spillede Fabinho. Fabinho Alisson. Så det der med at spille sent, er også sådan en, pas på med at sidde og vente på lineups, fordi du vil aldrig, altså ikke i vores tilfælde i hvert fald, du vil aldrig være den første, der reagerer på, åh, Fabinho er ikke med, Firmino er ikke med, skynd dig at spille Everton. Selvfølgelig vil jeg godt, at det går med nogen sige, når man, man kan sagtens fange, hvad ved jeg, Everton plus 1 til 1,9, og så falder det måske til 1,8, og så har du sådan i den forstand et fint spil, men husk lige på, at du skal slå det mest effektive marked i hele verden, Premier League. Ja, der er noget at være opmærksom på, hvis man skal konkurrere der. Afgjort. Hvis vi skal prøve at pege folk i en retning på Manchester, der er ved, jeg er med på, at I synes, at United de skal være store underdogs på Etihad Stadium, men vi har et City-mandskab, der har indkasseret i 8 kampe i træk. Kommer der mål i opgøret? Jeg synes egentlig, Ole Gunners United-hold har været sådan ret ok kompetitiv i de her kampe mod det, vi i gamle dage kalder for Big Six, og som jo så også inkluderer Leicester, og som måske i knap så høj grad inkluderer et hold som Arsenal. Men jeg synes, det har været underholdende, og ja, ud fra det princip om, at City vil skulle satse hele kampen igennem, altså 1-1 fungerer ikke for dem, så tror jeg også på mål i kampen, men altså, jeg synes ikke, det er attraktivt nok. Før i tiden, synes jeg, vi har kunne regne med Peps hold, som et hold, der rent faktisk heller ikke gav ret meget væk, og som også, det var det her med, at de faktisk kunne forsvare sig rigtig pænt i Premier League, men ikke kunne forsvare sig i Champions League, som jo er, bilder jeg mig ind, den primære grund til, at de aldrig nogensinde har vundet, eller er kommet i en finale, det er, at de ikke har kunne forsvare sig internationalt, altså i forhold til, hvad det kræver, det her med at kunne spille 0-0 på hjemmebane i en knockout-kamp, og så spille 1-1 ude, altså som Real Madrid jo har været, ikke eksperter i, men bare dermed at kunne spille på et resultat efter internationale standarder. Det er det kun, og når man så kombinerer det med denne sæson, at de ikke har kunne forsvare nationalt, så synes jeg, vi ser problemer sådan for alvor. Så sådan, jo, mål fra begge sider, og det er også derfor, sådan, når jeg ved, at de skal score 3 gange for at dække et minus 1,5 handicap, så er det sådan, det er rimelig tungt, og skulle den vej på City, men jeg synes også, jeg synes der er taget højde for det meste, altså det er Premier League, den store kamp, man skal godt nok, han har været tidlig ude, og så kan man diskutere sig selv, havde man fundet ud af at spille United, hvad ved jeg, måske plus 1,5 eller begge hold scorer inden Tottenham kampen, nej, den afslørede egentlig ikke så meget, altså den tog et sejr andet end at Tottenham måske var ret overvurderet, altså de andre som favoritter på 2,6, ikke? Men jeg synes egentlig, at det er så svært at kloge, at sige noget klogt om de her kampe på det her tidspunkt, fordi markedet har sat sig, og vi står ikke i en situation, hvor vi kan sige, at vigtige spillere skade. Sergio Aguero er godt nok ude. Aguero er selvfølgelig ude, betyder noget defensivt, har det betydet noget for City offensivt, de har skabt rigeligt med expected goals uden ham, og har jo også bare i Jesus en mere end fortrinlig erstatter. Altså det eneste, jeg sådan har stusset lidt over, det var... Nu åbnede den godt nok i 4-35, og så scorer han 2 mål i går, Rashford, og så rykker den ned i 4. Men det er meget højt på en spiller, som tager straffespark, synes jeg. Han kommer til rigtig mange store chancer faktisk, og så har han bare en fortrinlig afslutningsevne. Men så igen, altså det er også, hvad skal en hvilken som helst spiller for United stå i på udebane mod City? Hvad skal en odds 11 underdogs ja, angriber? Det er lige præcis der, hvor det bliver matematisk, fordi jeg kan godt lide spottet. Det her med, at man har også en vildt god record mod de her Big Six-klubber, han sparker straf og alt det her. Der er bare noget matematik bag at sige, altså United får 10%, 9% for sejren. Skal man så finde 27-ish for, at Rashford scorer i kampen? Det er sådan et, hvor elsker spottet, kan ikke så godt lide prisen, når man sådan tænker efter. Fordi jeg er helt på linje med det. Men det er også sådan, hvis man skal korrigere det, fordi hvis Rashford i virkeligheden skal være lavere, skal linjen på United så også være lavere? Kan man overføre dem sådan over til hinanden, og så er det også, som Benjamin siger, det er så godt korrigeret, og man bliver fristet af den her Rashford, fordi hvad ligger han nummer 2 på topscore-listen eller sådan noget, tror jeg, og bomber 2 kasser i en 2 fløjte mål i går, ikke? Eller 1 på straffespark, var det nok. Men ja, 11 på udebane, ikke?
Og så begge hold scorer står 1,8. Det vil sige, altså City til scorer giver sådan 1,02. Så United til scorer giver 1,75. Mm. Så det vil sige, hurtig hovedregning, 6-57%. Skal Rashford have 28 af de 57% for at score? Det er godt nok også meget ansvar at lægge på én spiller. Så altså sådan, hvis man lige går i fuld matematik-mode, så tror jeg, man har et afslag på Rashford til den nuværende pris. Det er modtaget. Vi lader det blive ved det, og rykker videre til spilforslagene. Benjamin, vil du starte? Yes. Jeg kører sådan lidt et tema i de her dage, som jeg godt kan lide, fordi vi står i den periode, hvor Champions League og Europa League nærmer sig sin afslutning. Det vil sige, at der er nogle klubber, der på godt og gammelt dansk er fingeren ud, hvis de skal videre. Og ligaerne er så relativt kort henne, at det ikke kommer til at være et nederlag i den her weekend, der definerer en hel sæson. Selvfølgelig vil jeg godt mene til at City er jo videre, så det er en dårlig case. Men City skal vinde over United for ikke at være hægtet fuldstændig af. Så kan man diskutere, okay, er det 11 eller 14 point, måske er det lidt ligegyldigt. Men City skal vinde. Et hold som Lyon i Frankrig behøver ikke vinde. De har fået en rimelig dårlig start, tror jeg godt, vi kan tælle os at sige. Lige så mange sejre som uafgjort, eller sejre som nederlag. 6 af slagsen, og 4 krydser langt efter PSG i mesterskabskampen, men altså, det tror jeg efterhånden de fleste hold har opgivet. Så for Lyon handler det jo om at holde sig i toppen. Skulle i top 3 i forhold til, at udløse Champions League til næste år, men de står altså bare i en situation, hvor de kan spille sig videre i CL, hvis de får et bedre resultat mod Leipzig, end Zenit gør mod Benfica. Og jeg antager den lige, at det betyder, altså det er jo 60 millionbeløb til forskel på at gå videre for Lyon, i det her tilfælde, både reklamepenge og også det rent sportslige. Så hvorfor skal man i en uge, hvor man virkelig spiller tæt kampprogram, spiller mod Lille i tirsdags, taber 0-1, bruger mange kræfter der, og nu skal man så allerede fredag i aktion mod Nîmes på udebanen. Alarmklokkerne bimler lidt, fordi markedet kommer på Lyon. De starter også 2 nede i 1,85 nu, så det er jo sådan et der kan man ikke bare sige, nå fedt, så får jeg bedre prisen, før der skal ens alarmlamper blinke, fordi det er en stor liga. Men når jeg kigger på sådan et opgør, tænker jeg, Lyon, tæt kampprogram, de kan være sådan set være ligeglade med den her kamp. Altså, de har 21 runder, 63 point at spille om til at komme i top 3, hvorimod det bare kun er kampen mod Leipzig i midtugen, der betyder noget. Ovenikøb har de ikke været gode. Det er jo så sådan det helt fundamentale i det, at havde det været Paris Saint-Germain, som har stået i samme situation, så havde jeg nok sagt, ah, nej tak, der er altså, hvis ikke det er Neymar, så er det Mbappé, og ellers så har de altså også et par andre sjove typer på det hold, altså Cavani, Icardi, whatever, ikke? Nîmes kommer fra 0-6 mod Bordeaux, men det var også en mærkelig kamp. Jeg sad og fulgte nogle billeder derfra, hvor kampen blev afbrudt i en halv time af Bordeaux Ultras, som er utilfredse med klubbens ledelse, og det er tydeligt at se, det går de her Nîmes-spillere på. Altså man kan se det på dem, at de ikke rigtig, altså de finder ikke deres spil, der får kampen for at starte igen, og ender med, at de jo får kæmpe smadret med 6-0. Klassisk ungt hold, kun 3 spillere i truppen, over 27, og det er jo bare sådan et hold, der som regel har det bedre hjemme end ude, når man har et ungt mandskab. Har hentet 8 ud af 10 point på eget græs, eller 8 ud af 12 point på eget græs, har en målscore på 7-5 hjemme, 5-19 på udebane. De kommer til at se dumme ud, fordi de har tabt 4-1 til Strasbourg, 6-0 til Bordeaux, og så 0-3 til PSG. Alle andre kampe har de været kompetitive. Møder Lyon sidste sæson, sidste spillerunde, foran 2-1 indtil 5 minutter før tid, ender med at tage 2-3 i den forstand ligegyldige kamp. Men sådan en kamp har jeg det bare sådan lidt, altså over 2-0-5 i talende stund, på at de bare napper point mod det her Lyon-hold, som bare, jeg bilder mig jo ind, at hvis jeg havde været manager eller sportsdirektør, whatever, så havde jeg stillet med et reservehold og sagt, at vi skal ikke have nogen skader. Jeg skal ikke have nogen skader til den her kamp mod Leipzig, fordi vores ligaposition og vores sæson kommer ikke til at blive defineret af den her ene kamp. Så Nîmes plus en halv, de ligger i bunden, er ikke sådan forfærdelige, er ikke noget specielt godt hold, men det er Lyon bare heller ikke. Altså 6 sejre i 16 forsøg, så skal man altså ikke være 1,8 favoritter på udebanen mod, er tæt på at sige, noget hold i Frankrig. Modtaget, det er en fredagskamp 20.45. Sørme så. Rasmus, du har også en fredagskamp i Kiven. Det har jeg i hvert fald. Lidt det samme spot som Benjamin, fordi at vi går ind i de her sidste Champions League-runder, hvor at det er definerende for nogen hold sæson, hvordan de kommer til at klare det her. Og så er det bare spændende at kigge på, hvem møder de i ligaen, hvor ligger de i ligaen, og hvad kan de egentlig tåle i de her opgør. Og vi er ikke konfereret, skal jeg lige sige. Det er fælles Champions League til. Ja, jeg kan allerede godt afsløre, at min kommer også til at gå noget hen ad den vej i hvert fald. Men Ajax tager hjem imod Willem.
som har gang i en ganske fornuftig sæson. Willem, som sidste år sluttede 10'er, men i år faktisk ligger på en flot 4. plads. Det her klassiske omstillingshold i hollandsk fodbold, som bare de stiller sig pænt ned, og så vender de bare på, at de kan storme fremad lige snart de får fat i bolden. Det gjorde de mod PSV, hvor de slår dem på hjemmebane 2-1. Jeg tror, de har en boldprocent på 30 eller sådan noget, men kom alligevel til lige så mange chancer som PSV, fordi at de bare gjorde det på deres måde. Så faktisk et ganske udmærket hold, vi har fat i. Og så er det her Ajax-hold, som jo 5 dage efter, møder Valencia på hjemmebane, skal have point. Hvis ikke de får point, så kan de være ude af Champions League. Så en fuldstændig definerende kamp for dem, hvor, at, som Benjamin også siger, altså, når de står i den her situation, de har nærmest allerede vundet det hollandske mesterskab. PSV, de er helt væk i år, og den tætteste forfølger, det er Alkmaar. Hvorfor ikke bare spare? Nu er mit spil ikke baseret på, at man sparer, fordi der har ikke været noget i medierne og sådan noget. Men der er ikke intet incitament for, at de bare skal gå fuldt ud til den her kamp og brage igennem. Samtidig med, at han altså døjer lidt med skader i forvejen. Ten Hag, David Neres er tvivlsom. Nej, David Neres er ude indtil januar. Promes er tvivlsom. Og så ham der Labiat, som er den sidste reserve. Han blev altså også skadet senest. Så hvor meget mere tør han at satse, før at han indser, at jeg bliver nødt til at spare før de her kampe. Fordi det har han ikke gjort indtil videre. Ten Hag har ikke ville spare op til Champions League-kampen. Men når han står i det her spot her, hvor at han bare skal have det på en point, så vil det ikke give mening, hvis ikke han gør det til en vis grad. Det eneste, jeg lidt tænker om sådan nogle spil her i forlængelse af, en ting er Lyon, som jo ikke er Frankrigs bedste hold. Nu står vi bare med det med afstand bedste hold i Holland. Og når vi spiller Willem Tvee, ved ikke, om Rasmus Ren faktisk fik specificeret, hvad det er, vi præcis spiller med. Altså, Nej, det gjorde jeg ikke. Willem plus 3,0 til 1,64. Så når man spiller et plus-handicap på Willem Tvee, så er det jo, det bliver, altså bare for virkelig skældet ud pap, så er det jo altså point til Willem Tvee, eller Ajax tager vinde med 1 eller 2, og så pengene tilbage, hvis de vinder med 3-0. Så sidder jeg bare og kigger og tænker, kan vi nogensinde se Ajax tabe den her kamp? Kommer til at være svært i forhold til, at de sidst har tabt en ligakamp på hjemmebane i november 17 mod Utrecht. Jeg tror, de har 2 uafgjorte og 23 sejre siden da. For ikke at sige, jeg tror, det er endnu længere tilbage, så det er sådan noget 3 uafgjorte og 32 sejre i mellemtiden. Så lad os i gåsøjne, lad os strege Willem Tvee sejre, i hvert fald give dem måske et par procenter eller videre. Kan det så betale sig bedre egentlig at spille Ajax til at vinde med, altså det vi kalder handicap kryds, med 1 eller med 2 eller sågar med 3? Og er niveauet bare så højt på det her Ajax-hold, at de selv med deres nummer 15, 16 og 17 vil kunne køre Willem Tvee over? I forhold til, de har spillet, jeg er helt enig, de har spillet en super fin sæson og fået en ny træner fra sommer. Ajax' tidligere Hollands tidligere U21 landstræner i en kort overgang. Så det er sådan et hold, der kommer med de gåseøjne. Nyt udtryk, men har gjort det fint. Har også bare haft den luksus at møde AZ og PSV på hjemmebane. Har ikke mødt, og så vil jeg sige, nogle af de andre tophold. Der er jo kun 3 i Holland. Altså, vi kan strege Feyenoord for ligningen i forhold til sådan historisk. Så det eneste, jeg sådan er bange for, fordi jeg røg selv i fælden i gåseøjne, da Ajax spillede sidst, i forrige weekend, da de mødte Heracles på hjemmebane, hvor jeg også var sådan lidt, det skal bare være rigtig godt spot, fordi Ajax har en mega vigtig kamp i, var det på Stamford Bridge? Ja. Den der sindssyge 4-4 kamp. Ja. Inden den tænkte jeg også, jamen det skal også være fuldstændig oplagt at spille Heracles plus 3 i den kamp. Og altså Ajax, zoom, 4-0 efter 75, så altså, jeg er ordentligt heldig at blive reddet af en Heracles-scoring til sidst. Og der var endda det med i det, at Heracles havde super gode tal mod Ajax, var det eneste hold, der sådan sidste sæson fik point i begge kampe mod dem. 1-0 hjemme og 1-1 på Amsterdam Arena. Og man kan sige, at tidligere opgør mellem Tvee mod Ajax tillægger det ikke det store. De har fået en ny træner og en ret, sådan i går, så en ny trup. Ungt hold. Altså, det er sådan lidt Ajax-talentmandskab udpræget. Willem Tvee for så vidt også talentmandskab. Mange unge starter under 23. Så talenthold mod knap så godt talenthold. Det er sådan en situation, hvor jeg lidt drager paralleller til La Liga med Real og Barca. Man skal nærmest sidde i omklædningen for at finde ud af, hvornår ved I det, og hvornår er I bare sådan, hvornår ved vi det ikke. Så jeg kan godt følge tankegangen, men jeg tror hellere, at jeg vil gå efter at spille Ajax til at vinde 1 eller 2 til højere odds, hvis jeg skulle den vej rundt. Det ville være det mod Bayerns Bank. I forhold til det, du nævnte med, at de har mødt PSV og Alkmaar på hjemmebane, så kan jeg egentlig godt lide det fakt, at de har mødt dem på hjemmebane, fordi det ændrer ikke noget ved deres spillestil i forhold til hjemme og ude, og det er det, jeg også meget godt kan lide ved Willem, det er, at deres spillestil ligger godt til Ajax, selvom der er ikke nogen i Holland, der kan lide at spille mod Ajax.
Men hvis de skal vælge en spilstil, så vil de gerne overlade alt bolden til modstanderen og bare stå dernede i feltet og forsvare sig, og så storme fremad. Og så kan man sige, de kommer til at stå over for en sværere opgave, end de gjorde for, mod Alkmaar, hvor de spillede 1-1. Og det bliver også langt sværere, end da de mødte PSV og vandt 2-1, fordi Ajax spiller meget, meget hurtigere. Men at de ligesom igennem hele sæsonen har lidt forberedt sig på den her opgave ved at spille på den anden måde, så tror jeg også, at de har en lidt bedre chance for at kunne holde Ajax nede i længere tid, end f.eks. Heracles havde i forrige weekend. Det får mig til at tænke på et spørgsmål, jeg gerne vil stille jer, som vi har fået ind. Det virker som om, I gør mange tanker omkring, når jeg anbefaler et spilforslag. Og det skal man selvfølgelig også, hvis man skal være klædt på til at slå et marked, der også bruger meget krudt på at sætte de oddsene korrekt. Nu er det forholdsvis store ligaer, I har været ude på i første omgang her, men jeg ved, at I begge to også begår jer på lidt mindre ligaer. Der kommer en meget mindre senere. hvordan bør man det an? Altså, hvordan går man til værks, når man fra scratch tænker, at jeg skal se, om der er noget at komme efter på en kamp? Altså, jeg tror, det er vigtigt sådan helt fundamentalt at gøre opmærksom på, i hvert fald for mit vedkommende. Jeg betragter jo det her på linje med at være sportsudøver. Så vil nogen grine og sige, det er overhovedet ikke det samme. Men det handler jo om at have en taktik, ligesom et sportshold har en taktik, om du så er tennisspiller, eller fodboldspiller, eller dartspiller. Altså, du har en stil, og du har en taktik. Og min taktik er jo, at jeg vil gerne prøve at gå efter de mindre ligaer. Nu sidder vi her og taler store ligaer, og det her er jo heller ikke noget, jeg sådan går all in på, uden at sige, at spillet er dårligt. Jeg har bare respekt for, at vi bevæger os nogle ligaer, hvor der sidder sådan nogle Matthew Benham-typer og omsætter for millioner og er der millioner og bruger hvert mulige sekund af deres arbejdsdag på at tænke store ligaer. Så er det en meget, meget høj frugt at række op efter. Jeg vil hellere bare gå ned og sige, jamen, jeg kan gå ned i den tyske regionalliga og finde gode spil. Men konkret, når jeg har sådan en weekend som den her, så går jeg simpelthen ind på en oversigt over kampen, fordelt på land, og så starter jeg med W på Wales og kigger godt, hvordan ser tabellen ud. Har vi et hold, hvor jeg kan se mega dårlig form? Min taktik og min stil er, jeg kan godt lide at spille de favoritter, hvor jeg sådan kan se, der er slet ikke taget højde for, hvor dårlige modstanderne egentlig er. Nogle kan jo godt lide at spille underdogs, der er nogen, der godt kan lide at spille målscorespil og forsøge at ramme en bak, der er blevet rykket op som kant, eller en midtbanespiller, der pludselig får en anden rolle på hold. Og sådan. Det er jo også en taktik at gå efter. Min taktik er, eller jeg kan i hvert fald sige, det jeg har haft mest succes med, er at gå efter favoritter, som burde være meget større end tilfældet egentlig er. Så jeg prøver at finde nogle hold, der sådan er ekstraordinært dårlige, og sige, kan jeg se en tendens, hvorfor er de så dårlige? Hvorfor tager det her hold 6-0 sidst? Og der kan jeg jo sådan konkret sige, altså jeg har jo soccerway.com som min bibel, og så kan jeg jo gå ind og se, jamen, hvilke hold stillede de med. Manglede de nogle topscorer? Har de fået en ny manager? Hvad er grunden til, at det går så dårligt for det her hold? Så forsøg at pinpointe nogle dårlige hold. Find ud af, hvorfor går det dårligt. Så kan man lave en Google-søgning og forsøge, at man kan finde. Hvis man kan se, at topscorerne ikke har spillet de sidste 4 kampe, kan man søge på den topscorer og få noget lokalt nyt op og se, når han skal simpelthen ramt af en knæskade, eller han spiller strækker, fordi han vil til en større klub, eller whatever det nu måtte være. Nyheder fra små ligaer, som ikke ligger i det fri på samme måde, som Aguero er ude, Rashford er tvivlsom, ting, som bliver opsnappet. Sådan her er det store marked. Og så går jeg simpelthen bare fra W til A i sådan en oversigt, og det tager rigtig lang tid. Men der vil også være ligaer, hvor jeg siger, godt, Italien CSC, der har jeg ikke nok statistik at gå efter. Jeg har ikke rigtig nok nyheder i forhold til, hvad der sådan kommer af aktualitet. Den skimmer jeg bare forbi lynhurtigt og går videre til den næste. Og så tror jeg også, som Benjamin nævnte med Google, du skal ikke undervurdere, hvor meget info, der ligger ude på nettet omkring ligegyldige hold. Eller ligegyldige, men mindre hold. Og det er også info, som ikke... Altså, det tager tid at opsnappe. Du skal igennem Google Translate, hvis du ikke lige kan sproget, og nogle gange sidder du måske med en russisk anden divisionskamp, hvor at det er lidt svært at finde frem til, hvad der står i teksten. Så, men den her tid, den kan du også godt regne med, den er ikke blevet brugt af bookmakerne. De sidder ikke og bruger 2 timer på en regional ligakamp, som spilles onsdag formiddag. Så du har bare meget bedre muligheder for at finde værdi i de her mindre markeder, fordi at du har en fordel på en måde ved at have tiden til din fordel, end i forhold til, hvad bookmakerne bruger. Så
brug dit internet, brug dine muligheder, søg på Facebook-grupper. Altså, der er anden divisionskampe, hvor bookmakerne har svært ved at opsnappe skadesinfo. Info, du kan finde på deres Facebook-side, og info, du kan finde ved at måske kende ind i klubben og sådan noget. Så det er bare en langt nemmere edge, du får skabt på de her mindre markeder. Og så vil jeg sige, hvis bare du kan finde en kamp, hvor du kommer med en info, hvor du sidder og tænker, her har jeg virkelig fat i noget. Det er altid det, jeg plejer at sige, at jeg kan sagtens gå igennem en hel weekend og tænke, hold kæft, jeg fandt ikke meget. Altså, jeg fandt måske en kamp, hvor jeg sådan var ok varm, men det kræver bare ikke mere end et spot, hvor du tænker, det er helt, helt skævt der. Jeg havde det forleden, da der var Africa Cup of Nations kvalifikation, hvor man heller ikke kan tage fejl af, at bookmakerne har svært ved at vurdere landshold, end de har ved at vurdere klubhold, for de spiller jo kun på det afrikanske kontinent, kan du have hold, der ikke har spillet et år, på grund af strække eller tabt kvalifikation tidligere, man så sidder over. Men jeg spillede Guinea-Bissau over Eswatini, hvor man sådan kunne læse. Altså, da jeg kiggede på kampen, tænkte jeg sådan, okay, 1,95 virker da højt på sådan en Guinea-Bissau-hold, som har spillere fra mange af de store europæiske ligaer, Frankrig, især Portugal også, fordi det er, så vidt jeg husker, gammel portugisisk koloni, mod et Eswatini-hold, hvor jeg sådan kunne se, jamen, hvem, altså det gamle Swaziland, hvem henter de spillere fra? Og det var sådan noget med en gang imellem, okay, lidt fra Sydafrika, lidt fra Botswana. Men den her gang kunne man så på Eswatinis lokale sportssprøjte finde ud af, at deres serbiske træner havde droppet alle udlands professionelle. De spillede ikke nok, var i dårlig form, og stillede altså med et rent ligalandshold. Og jeg ser ikke ret meget ligabold nede fra Eswatini. Det må jeg blankt erkende. Det gør jeg ikke. Men jeg kan godt læse en tabel og sige godt, hvordan klarer de her hold fra Eswatini sig, når de skal spille afrikansk Champions League, når de skal spille afrikansk Europa League, som det så af gode grunde ikke hedder, CAF Confederations Cup. Jeg kunne bare se, at det her det er helt skævt. 1,75 på Guinea-Bissau. Og oven i købet får jeg så infoen. Altså, Eswatinis rejseplan hedder til Cape Town, til Doha, og så til Guinea-Bissau. 3 dages rejse, non-stop. De får ikke sovet. Der er ikke nogen overnatninger. De skal ligge i lufthavnen og sove der. Ankommer til Guinea-Bissau, får en træning, og så skal kampen spilles og hjem igen. Hvor jeg bare var sådan, det her ikke, det kommer til, altså, de får røvfuld. Men det er også interessant, det der du siger med, at du kender ikke noget til hvordan de spiller, fordi det behøver man i realiteten ikke. Nej. Du behøver ikke at have set holdet for at vurdere, okay, at det her er noget, der bliver taget højde for rent matematisk. Det er tal, du sidder og kigger på. Du skal ikke sidde og kigge på, hvordan de spiller. Og så er det er selvfølgelig en fordel, hvis du kan finde nogle videoklip af det og sådan noget. Hvis du har et hold, der taber 6-0 hver gang, så er det interessant at gå ind og kigge på, okay, kan de overhovedet finde ud af at spille dem her, eller er de helt væk til sokkeholderne. Det er bare ekstra info, du kan få, men du kan sagtens vurdere værdispot ud fra, hvilket tal du har sat ind i dit hoved, hvad du vurderer det til, og hvilke info du så har trukket. Så man behøver ikke at følge så meget med for at kunne finde de her spændende spil. Interessant, synes jeg. Med lidt overvejelser, der ligger til grund for spillene. Vi skal have flere af spillene nu her. Og Benjamin, du har kigget på en lørdagskamp. Ja, Østrig. Bundesliga, Salzburg. Et af de sådan, på forhånd sikreste mesterskaber. De har vundet 6 på striber og jagtet det 7. Men der er lidt slinger i valsen for tiden. Så de faktisk kun har 2 point foran LASK Linz, der bider dem i hæserne. Det er de 2 mesterskaber, der kommer til at stå mellem, men Salzburg er altså by far et bedre hold end Linz. Problemet er altså bare for Salzburg, eller problemet, det er jo et luksusproblem, men at de står foran, det er godt til at kalde for den største kamp i klubbens historie, når Liverpool kommer på besøg. Det er jo sådan en ting, det er sådan rent prestigefyldt, men der er også det her i det med, at hvis Salzburg vinder, så går de videre. De skal slå Liverpool for at gå videre i CL. Og det giver sig selv, det er kæmpestort. Men som med Rasmus' Ajax mod Willem II-spil, der er også sådan lidt, jamen kan jeg se Vattens tage point? Altså Vattens er oprykker, kan jeg se dem tage point? Vattens har tabt 4 på stribe og lukket 15 mål ind i hvad og sådan noget, i den stime her, negative stime modhold, der er langt dårligere end Salzburg, så jeg kan ikke se dem tage point. Altså det vil være for tåbeligt, på trods af at Salzburg smed point sidst et eller ude mod bundholdet fra Admira Wacker. Men jeg synes bare, at det er en tendens i de her kampe, at man vil kunne se Salzburg køre på, måske endda som det skete et omvendt opgør, får en 3-0 ved pausen, og så sløser man kort i en anden halvleg og indkasserer et åndssvagt selvmål til 1-3, vinder 5-1. Og jeg kan bare se et mega lignende kampforløb i den her. Altså, Vattens ved I godt, vi kommer ikke til at vinde det her. Altså, vi kan spille til nærmest frit, og kan vi score, hey, så fint.
Salzburg holdt 0-2 ud af 8 hjemmekampe, trods at man er tophold. Det er jo bare, at jeg tror, at dem, der har set med Champions League, dem, der så dem tabe 4-3 på Anfield, kan også godt tale med på, at det er jo et totalt gung-ho-hold, der bare altså fuld fart fremad med ham, der er så utrolig spændende amerikanske cheftræner, som er kommet til, og som gør det sindssygt godt. Altså, det er jo et godt trænerhold også. Der mangler måske lige noget sådan defensiv. Nu snakker jeg om, at City kunne forsvare defensivt i Europa. Det mangler Salzburg måske også lidt. Men sådan en kamp her, synes jeg bare, at vi kan se, hvis vi også med Midtjylland mod Silkeborg, at der bare kommer til at være nogle svipser, når man er så overlegne. Og så måske til sidste kampen lige blunder lidt, og pludselig hård Emil Holten alene igennem 2-1. Jeg siger ikke, at verden slipper med at tabe 2-1. Salzburg gjorde til 1-0-7 i snit for at vinde. Men det er derfor, jeg ikke har lyst til at spille Vardens plus 3 eller plus 3,5, og i stedet for bare at sige, spil begge hold til at score 1,95. På Leanders Luringer inde på Spileksperten anbefalede jeg begge hold til at score i Salzburg mod St. Pölten i sidste hjemmekamp, og det var altså med 2-0 Salzburg, for så inden 2-2, inden der var gået 65 minutter. Så bedre betaling den her gang på Vardens til at score, og så tager jeg det som selvfølgelig, at Salzburg plaffer en 3-4 stykker ind, så den kan jeg rigtig godt lide. Jeg har faktisk skrevet i mine noter spilbejde til 1,7, fordi jeg tror for det første roterer Salzburg helt vildt, og for det andet så er det bare så svært at holde fokus, når man sådan automatisk tænker på Salah og Firmino og hvem der ellers venter forud. Ja, Rasmus? Ja, vi fortsætter i samme boldkæde med Champions League opgør forud. Den her gang tager vi bare til den ukrainske liga, hvor at lidt ligesom Salzburg i Østrig, så har vi et hold, som bare kører alle modstandere over. De tager på hjemmebane mod Olympic Donetsk. Et lidt, hvad kan man kalde det, lokalopgør, selvom deres stadion ligger 300 km fra hinanden. Men det interessante ved det her er, Olympic er faktisk meget bedre på udebane, end de er på hjemmebane, hvor de tillader langt færre chancer. Også hvis man kigger på expected goals against og sådan noget, og det kan man også bruge, men et eller andet sted, så efter at kigge i, hvilke systemer de stiller op i, hvilke spillere de bruger ude og hjemme, så virker det til, at de stiller markant mere defensivt op på udebane end på hjemmebane. Ligesom da de for eksempel mødte Dynamo Kiev på udebane, som er det andet tophold i den ukrainske liga, der vælger de at stille i en 5-4-1 med to defensive midtbanespillere. Altså det tegnede bare, at de skal bare pakke sig med alt, hvad de har, og så kommer de til at blokere alle skud, de overhovedet kan ved at stille sig ned i målet. Og det kan jeg egentlig godt lide, når man spiller de her handicapspil, at lige meget hvad, så er de fast besluttet på, okay, vi spiller defensivt. Vi prøver alt for alt i verden at undgå den her losing. Og det lykkes også mod den her Mokie, hvor de har selvfølgelig en masse afslutninger, men uden for feltet, fordi de ikke kan få arbejdet sig ind i feltet. Og så ender de med at spille 1-1. Og så er det her med Shakhtar, de har 4 dage efter, der har de Atalanta, hvor at de lige pludselig har muligheden for at spille sig videre i Champions League. Noget, som de ikke rigtig havde troen på, fordi det var en rimelig svær pulje, de var endt i med City og Atalanta, men de kan altså komme videre her, jeg tror det med 1 point, tror jeg de er videre, hvis City slår Shakhtar. Så der venter dem en rigtig svær kamp senere hen, hvor det vil også give mening, ligesom i Ajax og Spar her. Sidste gang var der også tilfældet med Shakhtar, havde en vigtig Champions League kamp efter, der valgte han ikke at spare, der valgte han det så at gøre det kampen efter. Men den her gang, der vil det bare give langt bedre mening, hvis han gør det mod Olympique, hvor at de så kampen efter Atalanta har Soja, som er en af de bedre hold i den ukrainske liga på udebane. Hvilken linje, for god undskyld, er det, du er frist? Plus 3 europæisk handicap til, yes. Til os 2. Plus 3, 6, 5. Så plus 2,5 Asien. Plus 2,5 Asien, ja. Skal jeg lige at sige, at den politiske situation i Ukraine, og altså dels i Donetsk, der jo er sådan en form for, jeg ved ikke, om de har det stadig mindre tal, men der er en politisk konflikt, som gør, at både Shakhtar og Olympik skal spille sine kampe på neutral grund. Mm. Så ved jeg, at vi spiller Shakhtar sine kampe i Kharkiv, og Olympik spiller sine kampe i Kiev. Ja. Så den hjemmekamp, de spiller sidst mod Kiev, er faktisk en udekamp, hvor man så tager 3-1. Men primært på grund af, at man får en mand smidt ud i 73 i Kravchuk, hvor man faktisk har 1-1. Og i den omvendte kamp i Kiev, som Rasmus siger, spiller man jo også 1-1. Så det virker, som om man sådan har en ok approach til at møde det her. Og igen kan jeg bare godt lide meget på snakken om City United og spille underdoggen i et lokalopgør. Det er bare sjældent, at der kommer noget dårligt ud af det. Fordi i de her kampe, hvor en ting er Brøndby FCK, hvor vi sådan har et, tør jeg godt sige, et nogenlunde tæt styrkeforhold. Det var FCK bedre, men jo ikke så meget så af. Det er lang tid siden Brøndby gled og tvivl i parken, som jeg godt ved, at der var en overgang, hvor det virkelig stod.
hvis du slår et til. Men det her med at spille underdog, men spille lillebror, som altid ved det, lige 10% mere. Altså for Shakhtar er der kun noget at tabe. Man kan jo kun blive til grin mod Olympique Donetsk ved at smide point, eller kun at vinde med en, hvor Olympique jo vil tage en tæt kamp, bare en time, nærmest som en halv sejr. Så jeg kan godt lide, altså hvis jeg sådan skulle vælge mellem at spille Olympique, eller om jeg skulle spille Willem II, der vil jeg klart gå Olympik, fordi vi får derby-faktoren oveni. Så kan man diskutere om, det skulle lige for, at betalingen ikke nogenlunde den samme, ender stille. Ja, hvad siger du? At betalingen ikke nogenlunde den samme. Ej, 1,64 på Willem, men der får du så også lidt højere handicap. Ja. Det, der selvfølgelig taler imod, er, at Shakhtar har basket dem big time de sidste par gange, og slår dem også 4-0 i en træningskamp, men der er bare det her. Du kan ikke finde statistik, der sådan fortæller noget om, hvor vigtigt det er. Særligt for et hold som Shakhtar. En ting er Ajax, som sådan har været forvent med i gåseøjne at være i europæisk slutspil på Europa League og Champions League på det seneste. Men Shakhtar, det er sgu ikke sådan hver dag, at man pludselig står i europæisk slutspil, i hvert fald ikke i nyere tid. Så den kan jeg rigtig godt lide. Og selvom jeg ikke kan lide at kigge på sådan en formkurve i forhold til spil og sådan noget, men så er det bare, det er ret interessant at kigge på, at Olympique ikke har tabt til den her linje hele den her sæson, og heller ikke hele sidste sæson på udebanen. Altså det, vi snakker, hvad må det være, 20 kampe næsten på udebanen, hvor de ikke har tabt med mere end de her to mål. Så det vidner også om et hold, der ikke accepterer en losing, og som heller ikke satser vildt meget, når de er kommet bagud. Alright. Vi skal til det igen. Jeg kunne se det på stolen på, der lyder begyndt at blive sjovt jo. Et fast element, vi har her, for lige at bryde... Rydde lidt op. Der skal quizzes. I skal forsøge at gætte en fodboldspiller. Jeg har forberedt nogle ledtråde hjemmefra, og I er uvidende fra start i studiet. Det er hænderne på skærmen, og ikke noget med at... Ja, der må ikke kugles. Nej. Og der vil, for god ordens skyld, skal jeg nævne, at I må gerne lige køre et lille delay, hvis I føler, at I har det rigtige svar. Blot så man har en chance for os at quizze med, hvis man lytter til det her. Slowplay den simpelthen. Ja, men I skal, altså I byder også ind, når I har det rigtige svar, det er klart. Vi har at gøre med en fodboldspiller, der har spillet hele sin seniorkarriere i engelsk fodbold. Det efterlader nogle muligheder. Men i den forbindelse er det jo påfældende, at han ikke er englænder. Han bliver spottet som 14-årig og kommer til England. Han har scoret 19 mål i sin seniorkarriere i Premier League. Han har spillet mere end 200 kampe. Så han må være lidt op i alderen. 6 sæsoner. Ja. Kommer til på et eller andet akademi. 19 mål på 6 sæsoner, det er ikke meget. Noget midtbanespilleragtigt. Nej, han har nemlig været lidt skadespladet, så han har faktisk tilbragt en del flere sæsoner. Hele sin karriere? Han har kun fået et rødt kort totalt i karrieren. Og han har kun fået 6 kampe for sit landshold, selvom han præsterede at score i 4 af disse. Oh. Hold da op. Markant målscore på landsholdet, men kan ikke score i PL. Jeg sidder på at tænke nationaliteter, hvem får man mange af i de tidlige alder, men der er bare ikke. Det er sådan noget fransk eller sådan noget. Men... Jeg er stadig ikke for at vide, om han er aktiv eller ej. Det er sjovt, du siger det. For det er mit næste clue her. Han er 33 år, og han har ikke sagt, I retire endnu, men han er uden kontrakt. Okay. På trods af, altså at være 33 år. Han tilbragte mindre end 3 måneder i sin seneste klub, og han fik 0 optrædener. Det var i slutningen af 2018. Okay, nu vil jeg være der sådan i forhold til ledetrådet. Ja, der er heller ikke flere. Falleret. Falleret 33 hele karrieren i Premier League. Og han kun spillet 200 kampe, det er ikke mange. Ja, altså, da han kommer til som 14-årig, der spiller han i noget ungdomsfodbold, men det er i Premier League, ja. Jeg tror sgu godt, jeg vil gætte. Hele sin karriere i hans fodbold, ja. Ja, den tror jeg sgu godt, jeg vil. Ja, kom bare. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor han kom fra i tidernes morgen, men jeg antager, at det var sådan et Arsène Wenger-projekt. Så jeg ved noget, Samir Nasri. Det er ikke ham, jeg leder efter. Nej, han er i belgisk fodbold lige nu. Har han kontrakt? Ja, han er i Anderlecht.
Noget af, kom han fra der, altså City og Arsenal, men vel ikke så meget? Ja, han har også været i Marseille, tror jeg. Ja. Men jeg vil gerne give dig, at vedkommende her har faktisk storhedstiden i Manchester City. Han startede inden ved Vincent Kompanis testimonialkamp den 11. september 2019. Der starter han inden for Manchester City Legends, der møder Premier League All-Stars. Der havde ellers stemt meget godt med kronisk skade. Nasri City forlader, ja, tror han køber 33 matcher meget godt. Apropos snakken om han er færdig eller ej, altså han har ikke sagt, at han har stoppet. Emil Heskey, som er hans tidligere holdkammerat fra en tid i Aston Villa, har for nylig spekuleret i, at han tænker, at han godt kan gøre et comeback, selvom han er blevet 33 år. Jeg er ude i sådan noget, nej, han var ikke englænder, så det er ikke ham. Jeg kan sagtens være skotte eller irer eller sådan noget, ja. Kom til som 14. Det er ikke helt galt, kan jeg godt opføre. Kom til som 14 år. Han brækker benet til træning i maj 2016, og det holder ham mere eller mindre ude i to hele år. Han får lige 5 kampe i bagenden på den skade. Okay, folk der sidder og hører det her nu, de sidder og skriger ind i mikrofonen sådan, kan I ikke gætte det ham her? Han brækker benet til træning for Stoke, kan jeg afsløre. For Stoke? Ja. Altså, jeg er ude i sådan noget quick bell, men jeg er bare ret sikker på, at han er englænder. Ah, han er valiser. Han er valiser. Men i Villa? Ja, det var ikke quick bell, kan jeg godt fornemme, men det var sådan mit bedste bud. Han 16 af Premier League-målene scorede for Manchester City i 2005-2010. Og hans landskampe, det er i samme periode, det er i 2006 og 2007. En del af et middel mod et Manchester City-hold. Han har også spillet med OB og sådan nogle ting, og Midtjylland i Europa League. Har været med derfra. For det er omkring 8-9-10, de møder dem. Ah, kom nu. Brækker benet, spillet for Villa, falderet. Ja, man kan sige, at han ikke... Skæbnen har været lidt hård ved ham med skaderne. Han har holdt kammerater med Peter Crouch, da han brækker benet der i Stoke. Han lyver om, hvorfor han ikke kan deltage i landsholdsfodbold dengang, og det er faktisk derfor, han ikke får lov til at komme tilbage i umiddelbar forlængelse af. Så det er ikke, fordi han bliver skadet og ikke kan, men han finder på en historie om, at bedstemoren er, jeg tror faktisk, han siger, at bedstemoren er død. Yes. Det er derfor, ja, ja, ja. Jeg ved godt, hvad den er nu. Åh, hvor er det irriterende. Har du det? Det er en, nej, det er sådan en, det er en valiser. Han er irer. Han er irer. Back to scratch. Jeg hiver bare på nogle det her, det var oppe i forbindelse med Danmark også, altså sådan, da vi har mødt dem tidligere, at det også var sådan en i gåseøjne historie tilbage, tror jeg. Han hedder det samme til efternavn som en nation, vi har spillet uhyggeligt mange gange mod det danske landshold. Ah, yes, jeg har ham. Portugal. Han hedder det samme som det land, han kommer fra. Ja. Skaldet har vi nok stillet op med lyserødt hår oven i købet også før i tiden. Ja, det tror jeg. Okay, den var fandme også, den skulle langt ud. Det er gode gamle, eller i hvert fald gamle, Steven Ireland. Det er fuldstændig korrekt. Tak, Gud. Hold da fag. Hvis det havde været et mål, så havde det været sådan en, hvor den var blevet reddet 7 gange inde på stregen, og taklet, og så sådan til sidst scoret med næsen. Det var et grimt forløb. Ja, vi kom igennem det. Men flot quiz, det må jeg sige. Tak. Steven Ireland. Imponerende, hvis der er nogen, der har haft den efter de første 3-4 ledetråde derude. Ja. Så ja. Kan du for det. Ja, men altså målstatistikken og kortstatistikken, det er jo svært, når man har en kæmpe pulje af spillere. Men jeg har også været lidt nervøs for, at jeg vil meget nødt til at stå i den situation, hvor den bliver gældet tidligt. Men jeg skal finde balancen. Det var ikke tilfældet. Det var quizens svar på Horsens Sønderjyske, det her. Ja, så må det være. Det kan være, at vi skruer ned for sværhedsgraden i næste episode. Ja, så kan det være, at jeg kan få lov at sige noget. Vi skal tilbage og have de sidste to spilforslag fra jer. Benjamin? Yes, vi afviger lidt fra Champions League-princippet, men skamløs reklame for, at jeg jo sådan ved siden af min betting kører noget statistikværk, hvor jeg er dybt fascineret af, sådan, hvad man kan tracke. Og hvad man sådan kan forsøge at gøre bedre end bookmakerne. Og jeg har også lavet Leandertal, min lille geschæft, hvor jeg sammen med en kammerat sidder og kigger på antallet af chancer. Sådan,
som bliver skabt i en kamp, fordi en chance er ikke bare en chance. Og hvordan kan man sådan ligesom måle, hvor store og hvor gode holdene er til at skabe de her chancer. Så vi har sådan prøvet at kigge på, hvor mange chancer skaber holdene fra det, der hedder danger zone. Det er så kanten af feltet, og så parallelt med målstolperne. Det siges, at 80% af målene i en kamp scores derfra, sådan så man sådan ligesom skal forsøge at få bolden den, og så hvor hammer den nettet. Og så har vi defineret det, der hedder store chancer. Der har vi simpelthen bare valgt at sige, at det er alle afslutninger, der har en expected goals value på mere end 0,2. Og hvad vil jeg så sige med det? Der vil jeg sige, at Midtjylland kommer til at vinde DM-guld, fordi de er så sindssygt gode til at holde modstanderne fra afslutninger i danger zone og store chancer. Og spillet 18 runder, der er skabt 23 store chancer mod FC Midtjylland. Og kun lige over 50 i danger zone. Det giver dem det, man kalder for en shot difference. Altså de danger zone afslutninger, de har haft mod sig, og de store chancer, de har haft mod sig, sammenholdt med det, de sådan har formået at præstere mod de andre hold, der er det en shot difference på plus 91. Silkeborg har minus 150. Bare sådan for at sige, det er der, hvad jeg tror, man kan også den komme frem i sidste runde. Hvad vil jeg sige med det? Vi skal have fat i, at Brøndbyk score mod Midtjylland i Match of the Week kl. 18 på søndag. Den omvendte kamp, kan folk måske huske, 1-0 til Midtjylland på et noget uheldigt, uforsigtigt selvmål af Anton Skipper. En kamp, hvor Brøndby tilspiller sig en stor chance. Vilcek afslutter snøvlet fra 11 meter, og det er det, han har i kampen, han bliver taget totalt ud af den. Efter det her formationsskifte, synes jeg, Brøndby har været dårligere offensivt, og så vil nogen sige, så du derby i søndags? Ja, det gjorde jeg, og det var en sindssygt god præstation. De havde fortjent meget mere, og havde andre end Kalle Jonsson været på kassen, så havde de nok også scoret på 2-3 gange. Det gjorde de ikke, og nu er det bare en helt anden modstand, de skal op mod. For FCK giver stadigvæk chancer væk, og forsvarer sig ikke ret godt. Midtjylland forsvarer sig, tør jeg godt sige, historisk godt i forhold til, hvad vi har set. Så når Brøndby ikke kan score den omvendte, når man er så afhængig af, at Vilcek leverer, og når Midtjylland bare er så gennemført gode til at holde modstander fra chancer, så har jeg det sådan et 3,5 på Brøndby ikke score. Det må være, altså jeg ser, at det sker minimum hver tredje gang, måske endda lidt mere. Ja, tak. Ja. Rasmus? Jamen apropos på at grave sig frem til mystiske ting på internettet, så skal vi, som bare med sjov nok, lige hive op som et eksempel, så skal vi til Regionalligaen i Tyskland. Ja, dejlig liga. Regionalliga. 5 forskellige kredse. Sydvest, den her gang. Hvor det er de velkendte hold, Alzenau og Steinbach, der møder hinanden. Alzenau, de kommer ind til den her kamp med 3 nederlag i streg. De er oprykker, så de har også lidt svært ved at komme ind på den her deltidsprofessionelle hylde, hvor der er nogle hold, der er mere etableret end andre. Men det er en ret vild række regionalligaen i forhold til, at der ligger hold dernede, som altså, gode gamle Alemannia Aachen, ja, og spiller for 6-7.000 tilskuere. Altså, det er et ret vildt niveau for, ja, folk, der sådan bare tænker, at det er jo så Tysklands svar på Danmarksserien, men jeg skal altså love for, at der er både penge og sådan godt med niveau nede i de her rækker. Okay. Jeg sad lige og så helt andet. Jeg sad og så klip for en af Alzenaus kampe, som altså har de oprykker for den her Oberliga, som har været den 6. bedste i Tyskland, eller sådan noget 5. bedste. Og der, de har plads til mere, end der nærmest er på Odense Stadion, så det er imponerende, som Benjamin siger. Men lige tilbage til spillet, så er Alzenau, der kommer med 3 nederlag i streg. Sidste kamp tager de 2-0 til Pirmasens, et hold, som havde vundet 2 ud af 18 opgør, før de mødte Alzenau. Med til det her, så hørte det så også, at de havde 2 spillere syge, de havde 2 spillere i karantæne, og så havde de 3 spillere skadet. Så de stillede med et noget reservespræget hold. Men det gjorde det så heller ikke bedre, at deres faste målmand, han trækker direkte rødt kort, samtidig med, at en af deres faste offensive spillere senere hen i kampen trak sit andet gule kort. Det vil altså sige, at de fik 2 karantæner mere, plus at den ene karantæne, de havde før, det var direkte rødt. Så de går altså ind til den her kamp med 3 karantæner til faste spillere, så får de godt nok de 2 syge tilbage, men oven i det, så har de stadig de her 2 skadede spillere ude. Og kunne kun mønstre 5 mand på bænken i en liga, ja, hvor det er til at have 7, kan man lige sige. Præcis. Ikke at jeg sådan skal fremstå som den store Alzenau-kender. men for så lige at toppe det hele af, så har de så også mistet deres træner til det næste opgør, som førte det her hold til oprykning og var en ret stor succes, fordi de ikke rigtig var favoritter til at rykke op for Oberliga. Og han har så fået et job i en større klub og spillet sin sidste kamp her. Så der er altså enormt mange ting, der taler imod, at det her Alzenau-hold skal tabe. Og det er det også, fordi at de møder Steinbach, som ligger 3'er i den her regionalliga lige nu. De slog senest ligaetterne Saarbrücken 1-0 på hjemmebane. Og efter at have set nogle klip derfra, så det ganske fortjent ud i sin mål på,
på chancer og spil. Og ud over det, så er det også interessant at kigge på, at Steinbach scorer klart deres fleste mål på udebane. Så der er det også det der med, okay, hvilken fordel skal man have for at spille hjemme i forhold til ude. Og når man så læser en tabel, så kan man godt på en eller anden måde kigge på, hvor mange chancer kommer de til, for det er også noget, som vi snakker om. Det kan man også finde på internet, der er diverse værktøjer til det. Så hvor mange chancer skaber de på udebane i forhold til hjemmebane, og hvor meget skal man ligge i den her udebane lempe, der er? Ja, hvor meget betyder det i de lavere rækker at spille på udebane? Tag en række som den danske anden division, altså om du er inderst inde, nu vil jeg bruge HIK som eksempel, de spiller på kunstgræs, men lad os sådan prøve at sløjfe underlaget og sige, er der forskel på at spille i Avarta i Skårs Hoved eller HIK? Nok ikke, når det kommer til presset. Bevares, der kan godt komme mennesker i Valby Idrætspark og i Brøndshøj. Men når vi er på det her niveau, så er altså også den sådan rent geografiske distance. Regionalligaen er inddelt geografisk, som Rasmus siger, sydvest. Der skal holdene bare ikke på 400 km lange udebaneture. Hvilket jo gør hjemmebanefordelen alt andet lige noget mindre. Og så det her med, når målmændene får karantæne, trækker rødt osv., det betyder bare mere på det her niveau. Altså, når Alisson trækker et rødt kort i sidste runde for Liverpool, at de så skal Adrian på mål, inderst inden, det betyder ikke en hujende fis. Altså, måske 0,01%. Han kan stadig godt tage med hænder, Adrian. I Alisons tilfælde får de jo en totalt uprøvet teenage-keeper ind. Det er en 19-årig målmand, som aldrig har startet før. Han har kun siddet på bænken, han er givetvis kommet fra et ungdomshold, og jeg husker ikke Alisson som værende sådan en stolt leverandør til det tyske landshold. Lige umiddelbart, det kan være min fodboldforkommelse, der svigter der, men det er bare for at sige, team news, afbud, skader, karantæner på øverste niveau, betyder egentlig ikke ret meget. Jo, det er klart, bliver Messi skadet og Messi karantæne, betyder det noget. Når Alsenaus keeper nu er ukampdygtig, og man skal have en uprøvet teenage-keeper i kassen, så betyder det bare mega meget. Og det er derfor, jeg siger, at man med fordel kan række ud efter sådan nogle spots her. Fordi det kræver ikke mere, end man kan gå ind på en tabeloversigt og sige, godt, jeg har 5 tyske regionalligaer. Det er i sådan hurtig hovedregning. Der er mellem 40-50 kampe per runde, hvor der vil være nogen, som kun har 5 mand på bænken. Og så kan man bare opstøve den glimrende info, som Rasmus har her. Og så tør jeg godt love, at med tiden vil man altså bare lave overskud på kampen. Ja, også lige for at fortsætte det, Benjamin siger, det som jeg gør personligt, det er at kigge på de her regionalliga-kampe, så runden før, gå ind og kig, når de er spillet færdige, fordi der er netop, man kan se de der 2 røde kort lynhurtigt, så bare lige highlight dem, og så have dem i mente til når du så skal tjekke op på kampe senere, fordi 2 karantæner, det kan hurtigt betyde meget, men så kommer man så i mit tilfælde ind på en kamp her, hvor det lige pludselig har 4 fravær mere. Og for lige at vende tilbage til de her fravær, så er det målmanden, det er højre bakken, det er venstre bakken, det er den ene centrale stopper, og det er tieren derude. Og så er det anden angriberen, som scorede anden flest mål for det her hold. Så det er altså det er ret prominente pladser på det her hold. Og så når man så kigger på prisen, som er de her 1,84 på udeholdet, så er det også ja, 1,84 på top mod bund på ude. Hvad kan man så lige gøre for at se, hvad det i virkeligheden måske burde være? Fordi man har ikke det store kendskab til det hold. Så er jeg så gået ind og kigget på Elversberg, som ligger lige over Steinbach i tabellen og har en marginalt bedre udebanestatistik end Steinbach. Hvad gav det, da de på udebane mødte det her Alsenau-hold, der gav de så 1,67. Så for mig er det svært at se, hvorfor vi lige pludselig med de her fravær, som de ikke havde mod Elversberg, hvorfor skal de være sted til 1,84, når vi i princippet har et bedre spot den her gang, end vi havde på daværende tidspunkt. Og så er det jo også altid meget sjovt at se, når man sådan, altså der er ikke nogen af os, der har et indgående kendskab til TS Favre Steinbach. Lad os bare være ærlige at sige, vi har også interesse på siden af, så tror jeg, vores venner ville blive ked af det, hvis det var det, vi sådan primært begik at sige. Men når man så kan sige, okay, vi ser et Steinbach-hold, der er i toppen, så kan man gå ind og sige, jamen er der sket noget i forhold til sidste sæson? Har vi at gøre med en Leicester, der sådan i gåseøjen overpræsterer? Og man kan se, at Steinbach i sidste sæson ligger sådan ret solidt forankret i midten med 37 point op til Waldhof Mannheim, og er faktisk tættere på at rykke ud, man er på at rykke op. Nu er man så med i toppen den her sæson, så kan man gå ind og se, jamen er det samme trup, har de forstærket sig, kan man gå ind og sådan highlight de spillere, der har spillet mest, og sige, åh, de har sgu hentet en gut, der har erfaring fra anden Bundesliga, eller de skal også få en ny træner, eller kan jeg læse noget om, at den sportslige ambition jo er at rykke op, man har forstærket truppen. Så hele tiden sådan prøve at tage det til næste niveau, og sige, jamen jeg bliver nødt til at finde noget info, hvor jeg ikke bare kan sige, jamen de er jo tophold, og de er bundhold, så det ser godt ud. Kan man grave det der spadestik dybere og sige, jeg ved det her, det er der bare ikke ret mange, der ved, for ikke at sige, slet ikke bookmakerne.
så skal man nok skabe overskud. Sjovt, når Ben lige nævner det der med Nystrup, så har de skiftet 12 spillere ud til den kommende sæson. Så det er også et signal om, at de står klar stærkere til den her sæson. Og det er jo sådan noget, bookmaker ikke tager højde for de vurderer bare sådan, om Steinbach, det var 8'eren fra sidste sæson, og som en oprykker, skal nok give omkring 1,8. Altså, det er ret simpelt, at der ikke er den her kæmpe overvågenhed, som der er på PL og Champions League, og hvad vi nu også kender store ligaer. Yes. Vi er igennem det. Tre spilforslag per mand. Kunne du tænke dig at lytte til mere? Nu taler jeg til dem, der måtte lytte med. Så kommer vi tilbage på næste torsdag. Inden da, der har vi en weekend, hvor Benjamin også er aktuel med Lerners og Luinger på Spileksperten. Rasmus er aktuel med Serie Preview. Ja, måske på spilforslag i løbet af dagen. Ja, og vi har Steffen Dam, der kigger på Premier League. Per Pedersen på Superligaen. Nicolaj Lisberg på Bundesligaen. Og så har vi Jørgen Bak, der trakterer med fiduser til NFL. Tak fordi I lyttede med.